Se her. Det kom i går. Det er fra min fætter Ludvig. Men det er jo fra Illinois. Amerika. Det er for jættet land. Om et par år, så sidder vi på vores veranda og drikker vin og spiser ferskner, mens vores børn de leger på prærien til farverne af gold og lilla. Der er land! Der er land! Så noget ved det sgu. Ej, er det her? Det burde det være. Jamen, her er jo ingenting. Tak for, at du fik os herover, Mads.